Hej fisk! Så blev det juli måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Jeg vil lige starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Du kan kontakte mig inde på min YouTube-kanal eller på min Facebook-kanal, Din Klavoyant Vickis Tarot. Den her læsning, den er for fisk, sol, måne og ascendant. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang, fordi det er jo en spændende måned. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er The Fool. Og The Fool handler om at hoppe ud i noget nyt. Der skal ske noget nyt og spændende. Fjolset er en eventyrslysten teenager, som bare har pakket alkohol til Tinderbox, eller som ikke har spekuleret over at få tandbørsten og plaster med, hvis det er sådan, at man skulle falde og slå sig, hvis man skal ud og rejse, eller men den, som bare drager afsted for at opleve noget nyt, fordi det er eventyret, som fanger ham. Så der er altså noget, der er i dit sigte lige for tiden, hvor du går all in på, på den her nye energi. Det er et nyt projekt, som får dig til at blomstre, fordi, jeg skal lige have fat i kortet her, fordi vi har den hvide rose hernede, som narren bærer, og roser for mig symboliserer den her udvikling, som vi mennesker vi gennemgår. Vi starter jo altid med at have en knop, før at det bliver til en stor smuk blomst, som vi både kan nyde ved at kigge på, men som vi også kan dufte. Så der er, at du gennemgår altså en kæmpe udvikling for tiden, livet bringer dig virkelig en masse nye spændende muligheder. Når det så er sagt, så føler du altså lidt modgang. Vi har de 10 stave, og 10 stave handler om at bære på en stor byrde. Vi har manden her, som graver med noget jord. Og jord handler jo om at være grounded og være forbundet til sig selv og til jorden. Så du har nok ikke den sidste periode følt dig særlig overskudsagtig eller grounded i al almindelighed, fordi der har været mange byrder på dine skuldre. Måske har du ligesom mig skulle gennemgå en eksamensperiode. Det kan være, der har været noget jobskifte. Det kan være sygdom i familien. Hvor om alting er, så har der i hvert fald været mange ting på dine skuldre. Der har været mange ting, at du har skulle kæmpe med. Og nogle gange, når vi taler om de 10 stave, så føles det som at skulle bestige Mount Everest med en kæmpe bagage. Men heldigvis er det de 10 stave, som betyder, at nu den her svære periode, den er ved at være slut. 10 er altid en afslutning for noget nyt, det kan begynde. Så der starter altså et nyt eventyr. Der starter et nyt eventyr lige om lidt, så nu kan du altså smide den her bagage. Nu kan du smide de her bekymringer og komme ud i verden og få noget sjov og ballade, for det trænger du i den grad til. Hvis ellers jeg kan fange kortet, så har du fået mønternes knægt. Og mønternes knægt, han er observant. Han tænker enormt meget over tingene. Han er grounded. Og tingene går ikke så hurtigt. Du kan se hesten, den er i bevægelse, men det går ikke specielt hurtigt. Så måske at du har mødt en ny partner,
Og det her, det er altså noget, der kommer til at udvikle sig over en lang periode, før I finder ud af, om det skal være jer to. Jeg vil lige afsløre, selvom vi ikke er kommet til det endnu, at du har bærernes S, så hvad hedder det, så der med al sandsynlighed er der altså virkelig kærlighed på vej for, for flere af jer derude, men det kan også lige så godt være kærligheden til dig selv, som særligt blomstrer i den her periode. Vi har alt det, det grønne på, på markerne i baggrunden, og, og grøn, det er jo håbets farve, så du begynder ligesom at kunne se derud af af den her svære periode, som du har været i. Du begynder at kunne se mulighederne for, for fremgang, men du beskytter altså stadigvæk dit hjerte. Vi har knægten, der sidder på sin hest i sin fulde rustning. Så hvem er det, du beskytter dig for? Er det verden, du beskytter dig for? Er det din partner? Er det fordi, du er bange for at blive såret? Er det dine arbejdskollegaer? Du skal i hvert fald gøre dig nogle tanker omkring, hvad er det, du beskytter dig sådan for? Fordi det er fint nok at beskytte sig selv for en periode, men det kan også skade os, hvis det er sådan, at hvis vi beskytter os så meget som i det her tilfælde. Du har altså stadigvæk store tanker om kærligheden og begæret, fordi vi har den røde kappe på, eller han har den røde kappe på. Så jeg kan ikke lade være med at tro andet end at for flere af jer, der handler det simpelthen om en kærlighedspartner, hvor man beskytter hjertet særlig meget. Vi har altså også den her kæde, som går ned omkring hestens hals. Så der er ikke nok med, at du beskytter dig selv, så er der altså også noget beskyttelse overfor for andre mennesker. Og det passer meget godt med det næste kort, som du har fået, som er The High Priestess. Hun står med sit hjerte i hånden, og hjertet er gået i stykker. Jeg ved ikke, om du kan dog nok se det. Og hun ser mistænksom ud. Hvad er det, du er så mistænksom omkring? Nede ved hendes fødder, hvor hun egentlig skulle have kontakt til jorden, til jordforbindelse, der står hun med den ene fod på en halvmåne. Og når månen ikke er fuld i min optik, så handler det altså om, at man har svært ved at stole på sin intuition. Så måske i virkeligheden beskytter du dig for dig selv, fordi du har svært ved at mærke, hvad er det rigtige for dig at gøre. Hun står med en papirrulle i hånden, som har noget vis tekst, men hun har hænderne fyldt, så hun kan ikke ligesom få læst, hvad der står på den her tidsrulle. Hun er ikke helt i forbindelse med sig selv. Der er mange ting, der er oppe at vende i dit liv på nuværende tidspunkt. Der er en helt ny begyndelse, der skal til at ske. Noget nyt og spændende, som virkelig får dig i en rivende udvikling. Det har været en svær periode, det har været op i bakke, men nu begynder det at klare op. Og nu kan du begynde at smide den her bagage og ånde lettet op. Du er stadigvæk lidt varsom med, hvem du lukker ind i dit hjerte og passer meget på dig selv. Og du er altså lidt mistænksom over for andre mennesker. Pas på, at det ikke bliver sygeligt. Når det så er sagt, så har vi bærernes S, som kommer med den største kærlighedserklæring ever. Så måske har du lige fundet ud af, at du venter dig. Måske at du har fået dit første barn. Måske du har mødt dit livs udkårne, eller fået en sjæleven. Det kan lige så godt være et venskab, som det kan være en kærlighedspartner. Bærernes S kommer med kærlighed ind i dit liv, og du kan se, hvordan det vælter ind
Vand er jo følelser, og det vælter ud over kanten på den her bære, så det bliver næsten ikke til at bære for dig med al den her kærlighed og lækkerhed. Og skyerne begynder ligesom at fordampe den her byrde, som du har båret på dine skuldre i så lang tid. Det begynder nu at klare op, og nu kan du se turtelduen komme flyvende ind til dig. Så måske du har fundet ud af kærligheden til dig selv. Måske har du mødt din udkårende, men hvor med alting er, kommer juli måned altså til for fiskens område og handle rigtig meget om kærlighed og nye veje. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er 9 mønter. Og 9 mønter for mig handler om om en overraskelse af økonomisk betydning. Vi har kvinden, som har regnbuens kjole på, og for enden af regnbuen siges der i, hvad hedder det, sidste, der er en pose penge, så måske du får en bonus fra dit arbejdsplads, måske har du fået fået flere feriepenge, end du havde regnet med. Måske du vinder i lotto. Det korte og det lange, det er, at der kommer i hvert fald et engangsbeløb af større betydning ind på din konto i den her måned. Vi har trappen i baggrunden, og trapper for mig symboliserer, at der skal ske noget nyt, altså vejen til noget nyt. Så hvad hedder det... Og vi har bjergene herude i horisonten, så det har været op ad bakke. Altså det har været svært at komme hertil, og det har været en lang vej, men nu kan du vende det bag dig, fordi vi har trappen på bagsiden af kvinden, så hun er altså klar til at shake that booty og komme ud og få noget luft og slippe håret løs og hvad hedder det, danse noget mavedans, eller hvad søren hun nu gør, det er ikke ens betydning med, at du skal danse mavedans, men i hvert fald at få noget glæde ind i dit liv, det kommer juli måned virkelig til at omhandle, og du trænger i den grad til den positive forandring, så fedt med det. Det er sådan i forhold til den her kærestepartner, eller kærlighedspartner, eller det her positive vandfald, som flyder ind i dit liv, at der bliver altså en telepatisk connection imellem jer. Så er det, er du en mor, der venter dit barn, så bliver der altså virkelig en stærk, stærk forbindelse imellem jer. Er det en ny kærlighedspartner, er det en ny veninde, er det en ny kollega, du har mødt, så bliver der altså, så er der altså særligt tale om nogle telepatiske evner imellem jer. Adventure. Du skal altså ud og opleve noget. Du trænger i den grad til at slå vingerne løs. Og flyve frit som en fugl, så hvad hedder det, ud og opføre dig lidt som en teenager, ud og party wardy, eller ud og rejse, eller gør noget, altså. Du skal i hvert fald ikke blive derhjemme, fordi så vil du bare blive ved med at holde dig selv fast i den her situation. Magic handler om, at magi også sker for dig. Det kan godt være, at du ikke er ens betydende, at det ikke er ens betydende med, at du måske tror på det, men det kommer altså til at ske. Så ud og bask lidt med armene, slå håret løs og smil op til begge ører, fordi det kommer altså til at betale sig godt i den her måned. Og det sidste kort, jeg har til dig, kære fisk, det er en rubin. Og rubin handler om, at du skal velsigne dit hjerte, række ud efter følelsesmæssig og spirituel støtte for at hele og for at hele dit hjerte. Ja, det var juli måned, kære fisk. Jeg håber, at du synes, det var spændende at følge med. Tak for alle dine fantastiske kommentarer. Jeg elsker hver eneste kommentar, der kommer. Også selvom jeg ikke altid får svaret på dem. Smid mig en mail,
Hvis du ønsker en læsning hos mig, jeg har sommerferie, så jeg har tid til at tage læsninger ind, når nu jeg ikke tager ud og tager nogle ekstra vagter for at nusse de gamle på kinden. Har du nogle spørgsmål, så smid mig en mail, og ellers så ses vi igen i august måned til endnu en læsning. Ha' en fantastisk sommer! Vi ses! Hej!